Her er en af mine super tips til alle jer, der følger med. Jeg kunne virkelig godt tænke mig bare lige at forklare, hvordan man gennemfører det her sving optimalt. Hej og velkommen tilbage til kanalen. Velkommen tilbage til Nürburgring. Kvaliteten i dag den bliver ikke så god, fordi at det er med håndholdt telefon. Vi er på trackwalk, Louis og mig. Og vi er kun lige gået i gang. Vi starter hernede i Breisach, og så går vi hele vejen rundt. Og i dag vil vi prøve at kigge på, hvilke forandringer har der været undervejs over off-season, og så tager vi den derfra. Igen beklager meget kvaliteten, men i dag er det med telefonen. Vi ses. Så her er en af de nye tiltag, der kommer. Helt præcist hvad det bliver, det ved vi ikke. Men det ser vi, og vi kan så se hernede. Hvis jeg lige står stille. Der er også kommet et tårn mere. Kigger vi på. Okay, men det er faktisk tårn nummer 3, vi ser her lige midt i Lauter Links. Der er bare et længere nede ved 10 km skilt. Men hvad man kan se hele vejen rundt, det er, at de har gravet kabler ned. Så der er ikke græs. Men generelt så skal man jo så også holde sig fra den del, især her i nedbremsningen hen mod Bergwerk. Men fantastisk at komme ud og gå i dag. Virkelig skønt. Men indtil videre ikke noget nyt asfalt. What do you say, Louis? I like it like this without so many leaves. Yeah. It would be cool if it stayed like that because we can see way further. Yeah. But when it comes green, then you're just in a blind zone. Yeah. So Louis, you've been working for two of the other companies, RSR and Apex, but when I officialized it, I didn't say much about your racing experience apart from you have a little bit of track experience. But say a little bit about yourself and leave out the other companies. Okay, yeah, of course. I didn't work for anyone before. I only worked for myself. So I came in 2012 to do some trainings with Formula with the Driving Academy. And after that, I just got the Nürburgring bug. 2014, I came and I just stayed after that. Yeah. I had a little pause for 1 year, but I started racing in 2016. Yeah. First race, first podium. So that helped a lot to continue racing itself. I am the first Mexican top podium on the Nürburgring Nordschleife, and I have 4 consecutive podiums on the 24-hour race. Yeah. 1 first place, 1 second place, and 2 third places, which is like a really good achievement, and we're going for the 5th one this year. So it's an amazing spot. Something that they changed here, they renewed this. This is new. Yeah, this is new. Before it was like this, tilted. Leaning. Yeah. Now it's opposite. It's off camber. Yeah. So this is something that it is actually new. And I'll just but for til alle jer danske kører, som leder efter et punkt at styre ind. Altså hvis I kender det her, jamen så er det faktisk det her, den her juletræ, eller man kan trække den helt hen for enden. Men altså her imellem, det er et godt indstyringspunkt. Det er meget sent sving. For me, as I want to look always forward, I look at the house. Yeah. When I see the house, exactly. I put it all the way in. Yeah. Very good point. And then very late apex, which is at the end of the FIA fence. Nå, men nu bliver det lidt teknisk, men vi hygger os med det her. Louis han lytter rigtig meget til. No, so your experience? I've done around 8,000 laps. Yeah. Maybe more. I lost count when I was around the 2,000. Yeah. And after that, it's been just more and more laps. I've learned more about the Nordschleife being in the passenger side. Yeah. So I've done maybe around 3,000 laps of coaching in races, not only tourist and partner racing,
I've got people who's coming from 0 laps on the Nordschleife up to podiums on the 24-hour race. Yeah. So, and that's what gives you the most experience learning. When you want to learn something properly, you have to teach it first. Absolutely. And it helps. It helps a lot. Yeah. Mistakes from others, you can learn more even because you look at them properly. This is new also. These rumbles are new, so you can actually lead the car. So I don't know if you can bank the car here or at this. I crashed the bike here. Yeah? Yeah, but I went straight in. And in the braking, too early or what? it was the mist that sometimes comes out of the, so it was unpredictable. Another friend of mine also slammed the bike here. Those are first 2 years. Yeah, this is a bike spot and also Galgenkopf. Yeah. I think those are the 2 corners. Yeah. 2 most dangerous ones. Well, and miss hit miss. That's another one that takes bikers down. Yeah, especially the last years. Yeah. All right. Yeah, but I mean, for all you guys at home, you can see that it's a big advantage already listening to Luis and his accomplishments, because one thing that I have experienced, and we've done this so many years now, to get someone on as Luis with all the experience from RSR and from Apex, also as a taxi driver, and the racing and coaching, will excel the whole customer service part that we are capable of supplying, giving to you guys. Yeah, very thankful. Og tak til Nikolaj for sending or giving the opportunity. We're here for you guys, so you actually make us excel. Yeah. This is where there was a burned car. Yes, so there are spots where there was one car. Ja, så der var en brændt bil her, og det skiftede de så ud. Okay. Fair nok, man kan også godt se det lidt. Ja, nå, vi stopper lige med at filme, kommer vi tilbage, når der er noget mere spændende. Okay, så nu har vi et problem, fordi 11 km skiltet det er væk. Og det er jo det, som vi plejer at bruge til reference point til, når man skal styre til venstre. Så lige før det, så må ikke, at de har sat den pæl lige oven i det hele, eller der, hvor det var før. Vi har fundet det. Ja, der ligger det. Ja, okay. Det kommer op. Det er ikke sådan, at man er vant til at kigge efter nogle bestemte ting. Okay, vi er nu kommet til moodkurve. Og oppe i moodkurven, der står en pæl. Her står en pæl. Dernede står en pæl. Længere nede igennem, der kan man ikke rigtig se det. Whoops. Dernede bagved, der står en pæl. Og sådan har det været hele vejen op, og det virker til, at det sådan cirka ud fra alle Marshall posts, som der bliver brugt i løbende, at der nu kommer en pæl. Og om der kommer kameraer, eller der kommer tavler, elektroniske tavler på, det ved vi jo af god grund ikke. Det er i hvert fald spændende at se. Der er gravet hele vejen. Vores største frygt lige nu, når vi går og snakker om det, det er, om de har lagt for meget på. Her er det ikke så galt. Men længere nede, der så det ud som om, at det ligesom lå for højt. Og når der så kommer vand, vil det så trække mudderet med ned ad banen. Ind på banen. Eller hvad vil konsekvensen være? Det er lidt svært at spå. Moodkurve. Alles favorit. For enden af de sten her i højre side, der er ens indstyringspunkt til venstre. Så er vi kommet op til karusellen. Og man kommer dernede fra, og det jeg plejer at sige, når man kommer ud dernede fra, da man sigter, det kan man se AMG-skiltet til højre derfor, men lige snart man kan se det lille hvide skilt, og man kan sigte efter det, der står 143, så holder man bare som kører den retning, og så vil det sige, at man går ned mellem første, anden og tredje. Så lige her, så vil man komme ned, så er man sikker. Dejligt at være ude at gå. What do you think, Luis? Nice. We did most of the climb now. Yes. The hard part is almost behind us. It was Luis telling me, Frank, we need to start from the bottom, because otherwise you will not be able to manage your energy, and I think he's right. I can always roll down. Yeah. Men igen flere pæle over det hele. Jeg kan faktisk se dem derefter. De står der og så videre. This is where you see how steep it is. Yeah. That's something that you don't get in any video game. So the actual part you can use is from this spot
onto. Yeah, so we never. So you have to be exact here. Yeah, so we never drive on the tarmac in the bottom. If you have a strong diff, the inner wheel will turn less than the outer wheel, and if you do it several times, it will get hurt. Failure you see here when you do that, 2-3 corners after you have to lift the tires explosion. Ja. En ting mere, det er, når man kører ud af et sted som karusellen, hvor det bomber, det er, at man skal være forsigtig på gassen, fordi ens, kardang, trækaksler er det vel nærmere. Altså hvis bilen den løfter sådan, så bliver sat ned igen af hjulet i rotation. I det bliver sat ned, så kan de knække. Så ofte så har man set typisk forhjulstrækker på vej ud af her, der holder inde i siden længere fremme. Okay, jamen udgangen karusellen har vi hernede, og igen der kan vi se pælene, de fortsætter hele vejen. Men det er faktisk et meget interessant sving, det her venstre sving op. Så kommer HOACT her længere op. Men der har man jo købsene i højre side. Og så har vi de her sten, og faktisk indstillingspunktet til jer, der undrer jer, det er her. Kigger godt langt frem. Holder gassen nede, og ellers passer på, at man ikke ryger ud til højre, hvor der er kunstgræs. Så det vil man ikke. Så kan man godt risikere at ryge rundt. Spændende. Vi er snart på toppen ved HOACT. Og så kommer cirka 300 meter op. Kunstgræsset. The problem is that it's also flexing. Yeah. So it's not only slippery, it also flexes you down. Ja. Nå, vi prøver her, fordi vi står her på toppen af HOACT, som I nok kan se, 151. Og det her det er faktisk en af de eneste sving på Nordsløjfen, hvor man skal dreje tidligt ind. Og det er jo gerne nogle meter, jeg prøver lige at hoppe på den her side, men nogle meter før. Kan du lige få lidt zoom ind her. Nogle meter før 151. Og så sigter man direkte over mod køben, og så kan I se, der er kommet sne. Men faktisk den mast derovre, der lå vi mærke til, der plejer at sidde en højtaler. Masten, det er Apex i svinget. Der er ikke nogen højtaler på længere. What's up, Luis? Will you show the perfect line if I... Under 6. Yeah, in this corner. 6 hours. Under 6 hours on this. Yeah, here comes the snow. Yes, I told you. Yeah. Okay, we're gonna get some snow. Yeah. It's not good that I get all that extra knowledge. Now I will not be so smart anymore in the future. Now I'll be corrected again and again and again. But look at the amount of poles. Yeah, it looks like all the way down. Men så kan vi snakke om Hedvigshøge. En af de utallige mange små bump, hvor man lige har et retningsskifte. Og der skal man altså passe på, især regnvejr. Hedvigshøge kommer her på tværs. Det ser ikke ud af meget, når man kommer gående her, men hvis man kommer med fuld acceleration ud af HOACT, jamen så bliver bilen let. Og så skal man altså en lille smule til venstre. Der kan det være en god idé at lade bilen flyde over mod højre, inden man styrer venstre, altså ned mod det næste kilometerskilt lige fremme der. Nå, nu er vi kommet til Ice-kurve. Der er sgu lidt koldere heroppe. Men her har vi det første stykke skifte asfalt, hvad vi kan se i forbindelse med lidt nedgravning. Og her, der tror jeg, at det er til dræn, at de graver specifikt her. This is drainage. Vi fandt et spot længere henne. Det er jo så højre side, når man kommer rundt om Brünchen, hvor de også har bygget en masse dræn og dræn over i gruset. Mange har jo ligesom spurgt til, hvad er indstyringspunktet her. Det her det er noget af det ældste asfalt, der er på banen. Og jeg taler altid om det store firtal. At det er ligesom, at man så får bremse i god tid, og så er det simpelthen indstyringspunktet helt heroppe. Fordi der har man meget bedre greb i indstyringen, og det kan I se på asfalten her, kontra herude, hvor det allerede er begyndt at gå i opløsning. Og det er simpelthen det, man skal bruge herude, for at få roteret bilen. Yes, lige om lidt, gennemgang af Flansgarden. Ice-kurve, ice weather.
Okay, udgangen fra op fra Ejskurve, så har jeg det med altid at sigte ned mod 169. Og fra 169, inden man kommer ud i Grosset, så kommer man med rundt. Og der er jo så et nyt stykke af asfalt, som kommer her, hvilket er rigtig godt, da der bliver lagt meget energi ned i asfalten lige her. Men her der handler det jo selvfølgelig om at få en lige linje som muligt ned igennem de her sving, der er. Og så få legnet bilen op til venstre, sådan så at man, skal jeg se om jeg kan zoome, på den del af køben, der er på venstre side, er fuldstændig lige det, man går ud over hoppet. Vi tager det lige, når vi kommer derned. Okay, så vi kommer herop fra, får bilen med rundt til højre her, og så skal den altså legnes op over til venstre her. Det er meget glat, når det er vådt. Men det, der er meningen, det er, når man kommer hen til hoppet, man kan bremse før, eller man kan bremse efter, eller man kan lade være med at bremse. Jeg har brugt det i hvert fald personligt sådan, så at når jeg kommer hertil, så kisser jeg braken. Kiss the brake, som Jørgen Møller han siger. Fordi at det skal ikke være sådan, så at man får lagt alt for meget vægt ud på frontakslen i det, man letter. Fordi så får bilen en mærkelig bevægelse ud over her. Men det, der så er meningen, når man lander hernede og får ro i bilen, det er, at den næstsidste hvide patch, der er på køben i venstre side, det er ens indstyringspunkt. Og det, man skal gøre der, det er ude fra den næstsidste hvide, der skal man simpelthen styre ind progressivt, sådan så man holder bilen ved den køben over i højre side, cirka 0,5 til 1 meter ude fra køben. Så har man den rigtige vinkel, og den vinkel, den skal man simpelthen holde hele vejen rundt. Det er jo et dobbelt højresving, det vil sige, at det ud fra den her, det er indstyringspunktet, over til her, hvor man holder cirka 0,5 til 1 meter ude fra køben, og så følger man simpelthen den vinkel, man har indover. Så når man kommer hernede fra, som sagt, 0,5 til 1 meter ude fra køben der, og så lader man bilen flyde over til venstre her, men med det samme styringsinput, og i det man går på gassen nede i bunden hernede, så holder man gassen jævnt hele vejen op over. Og meningen er så, at man skal ende op over i højre side her, lige efter svinget, helt inden til højre. Nå, men her der kan I ligesom fornemme, hvordan man skal bruge banens bredde og følge med rundt. Og det man egentlig skal ende op, det er faktisk herover omkring her i det her køben, den slutter. Der skal man have legnet bilen op til højre. Og så kan man se køben over i venstre side, den begynder at blive synlig. Men altså man skal lige have en lille smule tålmodighed, inden man begynder at svinge til venstre. Man skal en lille smule opad her. Man har også en orange i hovedet til reference, men det ser man ikke, når man kigger frem, og det går stærkt, og gassen er i bunden. Men uden at slippe gassen, så allerede her, i det her, den pæl i baggrunden faktisk, den sådan nogenlunde forbinder køben, der begynder man at trække til venstre. Og kommer med ind over, holder gassen nede, åbner op ud til højre, gør klar til Flandsgatten 2, hvor den også dykker ned til venstre. Det håber jeg giver mening her i snevejret. Nå, vi er gået. Nu er vi kommet til Galgenkop, og det er jo et tidligt højresving, og så lægger man sig ud til venstre, og så kommer en af de vigtigste sving på hele banen, hvis man kører løb hernede. Og det er det sidste højresving her, inden langsiden. Fordi det afgør jo ligesom, hvad ens tophastighed det bliver. Men der har man det hvide skilt heroppe, hvor der står 186, man lægger ud til venstre. Og der går man simpelthen progressivt til højre. Stille og roligt, når man kommer ind til køben efter, eller i svinget, som kommer efter bakken her. Jamen, så har bilen sat sig, og så kan man gå fuld på gassen. Og så skal man kigge langt frem og åbne op i forhold til det. Og der skal man faktisk åbne op lidt tidligere, end man egentlig føler for det. Men igen, pæle dernede. Og sikkert også efter svinget dernede. Yes. Så de har sat pæle op hele vejen rundt. Eller i hvert fald den halvdel, vi snart har gået. Og det er koldt. Så jeg lægger telefonen ned igen.
Og ligesom jeg sagde, at vejret det var godt, så begyndte sneen at komme ned igen. Nå, men her der kan vi i hvert fald se, at der mangler noget barriere her ved indkørslen af TF. Så kunne ved om de laver noget, nyt her. So here comes the snow. So you said it. So guys, if you ever come to the Nürburgring, one of my rules, never talk about the weather. When you start saying like the track is gonna open at 5 and at 4:30 you're gonna say, the weather looks perfect, it's gonna be nice. When you said that, normally you're gonna get what Frank just got. He was saying, now at least it's not snowing or raining. Oh, here's the example why you don't talk about the weather here. Okay, vi er kommet op til T13 i princippet og Sabine Smithskolen hernede. Og der ser man forbindelsen til GV-banen og videre frem mod Sabine Smithskolen. Det er altså nyt underlag. Og så vidt vi husker, så synes vi også bare lige, at den er blevet lavet for nylig. Men ja, jeg har ikke så meget batteri, så jeg sparer lidt på det. Okay, vi står nu i Harzenbach-Boge. Man kommer op forbi Sabine Smithskolen og skal herned af til 2 km skiltet. Det her, det tror vi, det er ligesom slutproduktet. 2 højtalere på toppen, en skærm, hvor der kommer noget information. Helt præcis hvad det bliver, det ved vi ikke, men det er det, vi regner med, at det er sådan, det kommer til at se ud. Der er en længere nede der også. Spændende. Vi fortsætter. Okay, vi er i Harzenbach, og her er en af mine super tips til alle jer, der følger med. Det er slutningen af køben i Harzenbach, hvor mange kører på købsene. Generelt så anbefaler jeg ikke, at man gør det, men hvis man gør det, så er det simpelthen her, at man skal blive oppe, så man kan køre ned på køben, fordi så går den jo i et med asfalten, og så er det faktisk indstyringspunktet til den næste venstresving, og der, hvor man så skal åbne op i styringen og gå bredt ud til højre. Det håber jeg giver mening, fordi man kan jo virkelig se, hvordan at den går i et med køben. Hvis man kører ned for tidligt, så hopper og danser bilen, og så er der ikke den samme balance i den. Plus at man kommer ned for tidligt, og man styrer ind for tidligt til venstre her. Okay, så er vi kommet til Schwedenkreuz. Vi er kommet forbi Schwedenkreuz. Vi står i Armberg nu. Og her kigger vi lidt på, for det første, barrieren hele vejen rundt. Den er ny og frisk, ser det ud til. Og så ser det ud, som om der er kommet noget mere camper. Det er svært at se her, men på stenene. Og det ser faktisk rigtig fint ud. De er bløde som altid. Og hvad har vi heroppe? Ja, bare fordi de har gravet. Og så kommer vi altså ned til, hvor det store område med det nye asfalt, det er kommet. Så det bliver spændende at se. Okay, i det man kommer rundt under broen, så starter det nye underlag ned mod Fuchsrø. De har lagt det første lag, men der kommer helt sikkert et lag mere på. Masse markeringer her, som vi ikke rigtig kan gennemskue. Hvad står der på den? Der er noget med nogle procenter og lignende. Det ved jeg ikke meget om, men det er jo faktisk et punkt, når man kommer rundt og kører under broen, så kan man se Hoagt i baggrunden deroppe. Det kan man ikke lige nu for træerne. Looks like they straightened out the bump here in the corner. No bumps. Yeah. And this is, endnu et sted, hvor, the track is getting faster now, as we talked about. Nå, mine hænder, de begynder at blive kolde, men altså, når man nu kommer ned deroppe fra, så kan vi se, at der bliver tilføjet noget nedkørsel. Fra købsen er der også opkørsel. Og så er der blevet lagt dræn ned her, nye dræn. Kan man tydeligt se. Men så har vi sådan lidt mystisk, at der er sådan en sektion her, hvor altså, de har de her Rattersteine. Og man er jo egentlig på indersiden herover i den side her og kører på tværs. Så hvis der er nogen af jer, der ved, hvad det her det er, så skriv det ind. Altså, hvorfor det lige er lagt herover i højre side, hvad årsagen til det skulle være. Så skriv det endelig i kommentarsporet. Men det er sjovt at komme rundt og se, fordi at, det er helt nyt. What do you have out here? This drainage going down the hill to the right. Ja. Nej, det har aldrig været her før. That was till that point. Yeah, but this is new. Nå, vi er i bunden af Fuchsrø, og som man kan se her, så mangler der en lille smule barriere. Men det kommer der vel nok. Nyt lag, hvor de ikke har lagt det, vi lige har gået på. Nu er der lige pludselig more grip her.
Men de har lagt rigtig meget dræn ned generelt. Det ser ud som om, der er mere camper på selve svinget. Der er en fin opkørsel på køben. Den skal man nok ikke bruge. Spændende, spændende. Vi ser, hvor længe det fortsætter. Endnu mere heroppe på toppen af Fugsrø. Der mangler man ligesom lige den eneste del af klump og cement, der plejer at være her, så man kan tage køben. Det bliver spændende at se, og så er der ingen tvivl om, det er svært at se på kameraet, men der er ret meget camper heroppe. Så det håber vi, de følger. Der kommer en del mere asfalt på, fordi man kan ligesom se højden her, at det mangler. Men nye sten hele vejen ned her. Og så ser det ud til, at det stopper heroppe. Dejlig nedkørsel, de har lavet. Men det må vi vente og se. Super, super fedt. Okay, vi er på vej op. Selvfølgelig ned fra Fugsrø, op mod Rathenau Forst. Står lige der. Jeg kunne virkelig godt tænke mig bare lige at forklare, hvordan man gennemfører det her sving optimalt. Her, når man kommer rundt i svinget, placerer man benene ind langs kanten her. Men herfra skal man køre en lige linje hen mod, hvor den gule, i den sidste maskine der, den står. Og der skal man fortsætte lige frem og bruge det som den her lige linje, man har lige frem her, som en bremsezone, hvor man bremser helt op til barrieren. Og derfra, der begynder man stille og roligt at rotere bilen til venstre, fordi at banen den går sådan skarpt til venstre. Men det er måden, man skal gøre det på. Man skal ikke blive ude i højre side rundt her. Man skal simpelthen køre en lige linje ind over hele vejen op til barrieren. På tværs af banen over til barrieren. Og så roterer bilen til venstre. Og kigger man rundt, så er der altså enormt meget ny barriere. Steder, hvor vi måske ikke lige havde forventet, at de ville skifte ud. Og det er noget, vi generelt har set hele vejen rundt om banen. Nå, men det er jo så sådan, det går, når man overlader teknik og kolde fingre til mig. Efter banen rundt, så lykkedes det mig simpelthen ikke at trykke ordentligt på knappen, da jeg skulle runde videoen af. Så det bliver den her version i stedet for. Men altså sådan overordnet set, da vi gik rundt derude, så var der jo rigtig mange forbedringer. Vi kan se, at alle stolper kommer op. Det ser ud som om, at de er cirka fra der, hvor der er en Marshall Post. Og under 24 timers løbet blandt andet, og det vil sige, at det er omkring 220 pæle, noget af den stil, der er hele vejen rundt. Der kommer til at være nogle store skærme, der kommer til at være kameraer på, og måske også højtaler på nogle af dem. Og det er jo så dem, som bliver aktive fra om et års tid, altså næste sæson igen, af hvad vi har hørt. Derudover så kan vi se, at der er skiftet rigtig meget barriere rundt omkring, som I måske lægger mærke til på videoerne, eller på klippene, der er her i løbet af videoen. Og derudover, eller afslutningsvis, så er der selvfølgelig også kommet en masse asfalt. Der er bremsezonen op imod Ice-kurve, der er venstresvinget ned mod Flansgarten, det hurtige venstresving, hvor man har tendens til at med meget fart at glide ud til højre. Og der er det selvfølgelig det store stykke ved Fugsrø, hvor de ikke bare har fjernet, men de har simpelthen, altså den gamle asfalt, men de har simpelthen taget alt op og lagt nye dræn hele vejen op fra Armberg. Så det bliver rigtig spændende. Det bliver rigtig, rigtig spændende, og jeg ser frem til at komme ud og køre på den nye asfalt. Det håber jeg også, I gør. Hvis I kan lide det, I ser her, så sørg for at subscribe på kanalen. Det hjælper til, at I kan se de nye videoer, der kommer. Sørg for at like videoen. Det hjælper på algoritmen. Og kommenter, hvis der er nedenunder. Hvis der er noget, I godt kunne tænke jer at skulle med i fremtiden. Men nu ser jeg frem til en ny sæson. Som I har set, så er Louis startet. Fredag den første, der starter Tristan. Og Tristan har I måske mødt før, men der kommer lidt mere om ham på Instagram. Men han har arbejdet som coach for mig de sidste par år. Fantastisk fyr fra Holland. Der er måske nogle af jer, der kender ham fra ham, der vandt sammen med Misha, da han kørte RCN. Så også en masse erfaring. Så det bliver spændende at se, hvad vi i det nye team kan få ud af 2024-sæsonen. Jeg glæder mig til at se rigtig mange af jer til Karfreitag. Hvis ikke I har meldt jer til, så sørg for at gøre det inde på det event, der er oprettet på Facebook, eller skriv til mig, så skal jeg nok sende linket til jer.
så I kan blive tilmeldt. Det er helt vildt. Vi har fået hele restauranten for os selv op på Sønderborg. Spørgsmålet er, om der er plads til os deroppe næste år. Det ved man ikke. Det må tiden vise. Ha' det godt derhjemme. Vi ses. Hej.